Hej, jeg vil nu bevise sammenhængen mellem areal og stamfunktion. Ax, det er vores arealfunktion, hvor arealet er en funktion af x, altså kan beskrives ud fra x. For at bevise, at der er en sammenhæng mellem det, altså at ax er en stamfunktion af f af x, så vil vi differentiere ax, finde a mærke af x, og bevise, at det er det samme som f af x. Det vil vi bruge tretrinsreglen til. I første trin, der finder vi delta a, altså funktionsværdien af vores funktion. Så går vi til trin 2. Her skal vi finde sekantens hældning. Det gør vi ved at sige delta a divideret med delta x. Vi ved, at delta x, altså stigningen i x, ændringen i x, det er det samme som h. Det kan også skrives sådan her. Nu kommer vi så til en mellemregning, der er meget vigtig for vores bevis. Det er, at f af x gange h er mindre, altså delta a er større end f af x gange h, men det er mindre end f af x plus h gange h. Det vil vi lige hurtigt opsummere her, hvorfor, selvom vores tegning er lidt utydelig. Vi ved, vi har delta a her, det er vores h har vi her. Hvis vi skal finde arealet af delta a, så har vi altså bredden h, så har vi det mindst mulige delta a, det er her. Så det vil sige, det er f af x gange h, som når man udregner en trekant, så er det højde gange bredde. Den maks mulige delta a, den går herop til. Det er h igen som bredde gange f af x plus h. Dermed kan vi sige, at den her sætning er rigtig. Nu vil vi så dividere med h i alle led for at få sekantens hældning. Når vi dividerer med h her, så fjerner vi h, og det samme sker herover. Det i midten, det forbliver det samme. Nu ved vi altså, at f af x, delta a divideret med h, er større end f af x, men mindre end f af x plus h. Så kommer vi til trin 3, hvor vi lader h gå mod 0. Vi kan se her i mellemregningen, hvis vi lader h gå mod 0, så vil den komme tættere og tættere på f af x. Og til sidst, så vil differencen eller forskellen mellem disse to led være så lille, at det i midten, det bliver til det samme som f af x. Dermed så kan vi sige, når vi lader h gå mod 0, altså finder a mærke af x, så får vi f af x. Dermed er det bevist, at a mærke af x er det samme som f af x.